i dag er vi på besøg her på Nakskov Sukkerfabrik, uge før vi starter med at tage ord ind. Og vi har fået besøg af Anders Jørgensen Juhl, som er projektchef her på Nakskov Sukkerfabrik. Han kan godt fortælle om sit projekt og arbejdet, der er været i gang med en anden kampagne for at gøre fabrikken klar til kommende kampagner. Værsgo, Anders. Tak. Ja, vi har haft rigtig travlt i den her mellemkampagne på Nakskov Sukkerfabrik. Og vi har haft måske et af de højeste antal projekter i år nogensinde. Og en af dem, man kan se rigtig meget fra byen, det er vores isolering af den sidste silo. Så i år der har vi fået isoleret resten af silo 3 og silo 4. Så nu er alle vores siloer faktisk fuldt isoleret. Og det er en rigtig god ting for os, fordi at, det passer bedre på vores sukker. Og når vi skal have det ud af siloerne igen, så er kvaliteten faktisk bedre, fordi vi har færre klumper, og vi skal derfor bruge mindre arbejde på at få det ud og få det pakket og få det videre til vores kunder. Ja, og Anders, en anden ting, der er virkelig anderledes i de gule maskiner her. Så ja, bygget og det er lidt sat op. Ja, vi stod for en større udskiftning af vores læssemaskiner og vores traktor, og i den ombæring, der valgte vi lidt at gå en anden vej, hvor vi insourcede vores køretøjer. Og det betød, at vi lige pludselig selv ejer. Og det betød, at vi var igennem en større omgang, hvor vi skulle have defineret, hvad var egentlig vores behov nu. Hvad for nogle maskiner havde vi brug for. Det glæder vi os rigtig meget til at se, hvordan det fungerer i den kommende kampagne. Og det er selvfølgelig stadig med vores almindelige chaufførteam. Så det bliver helt sikkert rigtig godt. Ja, nu er vi kommet ind i fabrikken, og herinde er der også planer om store udskiftninger og forbedringer. Vil du fortælle lidt om det, Anders? Ja, det vil jeg gerne. Vi er gået i gang med grøn omstilling, ligesom så mange andre virksomheder. Og det er rigtig stort på en sukkerfabrik. Og vores første step for at komme i gang med den grønne omstilling, det er, at vi har nogle forlampeapparater, som vi ser her bagved. Hvor den ældste af dem er helt tilbage fra 1958, og de er ved at være ved deres ende på deres levetid. Og det betyder, at vi skal have noget nyt, som er moderne og klar til den grønne omstilling, vi skal i gang med. Og der har vi en tegning, som faktisk viser lidt om planen for fremtiden. Og her der kan man se, at hvis man kigger ud fra Majbovej, så kan man se de eksisterende fordampeapparater. Trin 3, 4 og 5, og så er det de gamle fordampeapparater, der hedder trin 1, 2 og 6. De bliver så skiftet med nogle helt nye, som er de grønne her, 1, 2 og 6. Og det betyder, at det her projekt, det er kæmpestort, og vil være noget, man vil kunne se fra næsten hele byen, når det skal i gang. Og det er planlagt til, at skal starte næste år til marts. Så er vi kommet ind i en pakkeri, og det er også et sted, hvor der kommer ekstra pres på i år. Og ekstra ord på Sverige også, det er jo også et ekstra sukkerfabrik. Det bliver rigtig spændende med svenske ruder på en dansk sukkerfabrik, og det er en stor udfordring. Og der bliver helt sikkert ekstra pres på i pakkeriet, fordi vi nu skal have den her ekstra mængde sukker igennem på rekordtid. Men vi føler også, at det er en udfordring, vi kan klare. Vi føler os generelt fuldstændig klar på den her kampagne, og vi er sikre på, at det skal nok blive rigtig godt. Min kommentar her fra Agris side. Nu er så til, at alt er klar. Der har vi testet vores prøve der indvejning. Det er nok klar både i Lillebæk og i Nakskov, så jeg tror på, at det kører, og det ser nu er.